Det er da sådan Han har sagt en lyd, ikke en lyd. pæn udsigt. Rolig. Jeg ser bare helt ud. Nå, men vi kom frem til, at det var ikke panelet her. Nej. Lige da skiftede det over til den derovre. Men vi var over i Kastrup for 100 år siden. Så nu er jeg gået på Der havde de da ikke... Noget helt andet til os, så vil jeg have italiensk, men bare almindelig bare... Det er lidt irriterende, ikke? Den der koster... Du må slå fingre altså. Når du bruger parallelbanen som taxa. Ja, det kan jeg. Jeg har ikke så meget trafik, så det Der er ikke noget alternativ. Det er Nå, rigtigt. jamen, det har hun, men det er den samme mand, så det er bare... Ikke andet, så må de, det har vi også prøvet, så må de jo parkere herude, og så må de sende busser ud og hente folk. Det har vi også prøvet nogle gange, hvor de er i gang med enten at reparere det, eller der har holdt Ja, skal vi ikke... Jeg ringer ind og siger, at vi vil godt have det, vi gider ikke. Meget kan lade sig gøre. Ja, de samles jo herude omkring. Hele det vandområde, der ligger herude, det er jo ekstremt lavt. I dag er der faktisk højvand, og normalt der kan man se sandormenes dutter stikke op. Men der er ikke mere end højst en halv meter. Flyvestationen har faktisk problemer med, at deres redningsbåde, som de jo skal have, det jeg netop spørger ham om, det er, om han har transponder, netop den her, der kan sende det her. Og det har han så ikke, fordi en ultralet, den kan ikke tåle ret meget væk, plus det koster penge. Men jeg kan stadigvæk sandsynligvis se ham, fordi han sagde, at han lå lige ude for Klarup, og det passer med, det er den lille plet, der kommer hernede. Ja. Så jeg kan nok følge ham på vej deroppe af, og ellers så må jeg jo bare spørge, hvor du kommer til, hvis der kommer anden trafik. Nu er der ikke anden trafik, så det er fuldstændig ligegyldigt. Og han skal lande i Brønderslev. Ja. Men alle de der primære svar, I kan se, der faktisk ligger lige rundt omkring, det er der, hvor motorvejen lige syd for Svendstrup er lidt oppe i højden, og så går ned mod Støvring. Ja. Det er simpelthen biler, som den kan se, der bevæger sig dernede. Alt det, I kan se derude, det er alle de nye store vindmøller, der er sat op ude i Løgstør. Ja. Der var jo 70 i gamle dage, de blev fjernet, og så blev der sat nye op her i år. Og I kan lige præcis se dem ud af vinduet, specielt i dag også. I kan se, på højre side af fjorden er der en række, og over på venstre side er der en anden række. Ja. Og helt over til venstre er der endnu en række. Jeg mener, der kom 15 op i alt, men det kan vi faktisk tælle her på. Grunden til, at vi kan se dem, det er, at de bevæger sig. Hvis det holder op med at blæse, så vil møllerne stå stille, så kan vi ikke se dem længere, fordi radaren den undertrykker det. Den har det der redning ned her. Den klat derude, det er Iholm. Øen Iholm. Men ellers alt det mørke, det er Lima Delta Whisky Radio 5, Havni. At this time after 2000 feet, roughly next, heading 2000 after 1301. Lima Delta Whisky Radio. Hvad var der mere på det her? Nej, der var egentlig ikke så meget mere. Så, Hvad sender den med watt? Altså, hvordan kan lave det nummer der? Der det kan jeg ikke svare dig på. Der man har skubbet noget effekt, der er derude. Jeg tror ikke, det er så kraftigt. Altså afhængig, det kommer selvfølgelig an på, jeg er ikke radioekspert. Der er et eller andet, der siger mig, at cirka 30 watt, det er sendestyrken på den. Okay, det er jo ingenting. Nej, men det er jo nok noget med, at antennen er så fantastisk fint følende. Ja. Det er jo en meget stor antenne, når det kommer til stykket. Ja, men jeg kan også se den der ordentlige kast, der står til rundt. Selve den radar, vi har derude, det er så det, der hedder en approach-radar. Det kan du faktisk se på omdrejningshastigheden. Den fra havnen, der står nogle long-range-radar. De drejer kun rundt med 5 gange i minuttet. Må jeg også råde på de der fancy radar, hvis I nogensinde har set billeder af de radarstationer, der er sat op blandt andet på Thulebasen. Det er jo sådan nogle elektroniske skærme, de flytter sig jo ikke. De står bare og kigger. Men der flytter man rent elektronisk signaler rundt. Så fordi vi kan ikke rigtig finde ud af, om vores egen radio den virker eller ej. Jeg synes ikke, det har været for godt her, mens jeg har siddet med det heller. Det var faktisk den der kvalitet. Det er for godt, siger du? Nej, altså ham nordmanden for eksempel, han havde meget svært ved at høre, hvad jeg sagde de første par gange, men lige pludselig så virkede det igen. Så jeg ved 2000 hele tiden, eller? Ja. Så jeg ved ikke. Men der er også noget med den vej ud af, der har vi altid haft problemer med radioen. Ikke ude i retning af Thisted. Så jeg ved ikke, om du vil holde den lidt endnu, men du skal jo ikke vente for længe, for så går de jo hjem derovre. Ja. Har der været andre? Faktisk ikke. Han har ikke startet igen, ham der... Nej. Et eller andet X-ray? Nej. 30 X-ray. Så jeg ved ikke, om de skal ringe til Peter og lige melde den galt igen. Det kan du kun... Jamen, jeg har jo ikke hørt. Nå nej, men altså konstatere, at det lyder ikke til, det er i orden. Alt i hele verden. Det var sikkert noget, I kunne bruge til noget, drenge.
Locations for eksempel, ikke? Altså, du kan skrive lige, hvad du vil. Her har vi så brugt 4 bogstavers forkortelsen. Der er nogen, der har ville finde ud af, hvor er LTFE henne. Og det er altså åbenbart Milas Bodrum i Tyrkiet. Ja, de bare ved det. Men der kan vi simpelthen søge på alt. Her kan vi søge kaldesignaler. Hvad hedder de? En, der hedder AHA først. Hvad er det faktisk for et kaldesignal? Det er Alfa, som rent faktisk er fra Danmark, ikke? Og igen, vi kan søge på alle mulige luftfartøjstyper. L29, det var faktisk forbi i dag. Det er en af de der, hvad hedder han? Ja, Manu Riemann, han var med i Robinson-ekspedition for nogle år siden. Han er fra Aarhus. Det ser jeg. Wow, den kom han banken forbi. What are Lima Delta Whiskey? I suggest you contact Copenhagen information on 129.75. Den virkede så den dernede. Det er Aarhus lige der. Det er Karup Lufthavn. Så kommer så selvfølgelig Billund her og Skrydstrup nedenunder, og så grænsen hernede. Kastrup ligger herovre. Og nu kan I godt se, hvordan det begynder at hjælpe på det. Men der flyver ikke noget over det område, du sidder med her. Jo, henover gør der. Hvor langt skal de op, så før de... Fra 12.500 fod derovre. Så kan de gøre lige, hvad så flyver de. Nej, det kan de så ikke, men så er det København, der styrer det. Så har København, de har områdekontrol, ACC, som styrer. Her bliver du altså snydt af, vi kalder det vinkelforskydningshastighed. Men du bliver snydt af, din hjerne er ikke i stand til at registrere, at det derude er en meget stor ting, der bevæger sig ganske hurtigt og på stor afstand. Inde i vores hoved, der vender vi den til. Det er en lille bitte ting, der er tæt på, og den bevæger sig ikke ret hurtigt. Hvis du prøver at lade med til, du kan sgu da ikke se, at han flyver 250 km i timen. Og at han vejer 80 tons. Og der sidder 150 mand i. Det har du ingen anelse om. Der skal du stå helt derude, for at du opfatter det. Det er Norwegian, ja. Der røg der så lige 10.000 kroner. Ja, jeg skulle sige, det var der bevis til. De koster en bondegård, de der. Og det kan man jo Slidbanen, ja, og det er slidbanen, det er ikke altid. Og selvfølgelig har der været nogle nye fra starten, men der bliver lagt slidbanen på 100 gange. Det kunne han godt, hvis han ville. Fordi han har, hvis du kan se motorerne lige under vingen, kan du se, der er sådan en sort streg op og ned. Nu lukkede den. Bingo. Det er hans reversering. Han åbner motoren, og så lukker han luften. I stedet for at den ryger bagud, så ryger den igennem nogle skovle, og så begynder den at støde enten ud til siden eller fremad, og så bruger han dem til at bremse med. Men som jeg sagde til dig før, i forhold til højder, ikke? At det måles i forhold til lufthavn. Number 2 preceding is on a threshold causing Victoria. Hvor stor tryk luften kommer ind med i det, der hedder P2-rør, som alle fly har. Så det er et langt rør med et hul i enden og et hul nedenunder. Og så måler den, hvad er forskellen på trykket, det der kommer ind forfra, og det tryk, der er ude ved siden. Jeg ved ikke, hvor der står. Og det afgør hastigheden. Men der er noget om, mens han holder stille ude på banen, og venter på at starte. Hvis det blæser 20 knop, så 25 øjeblikket imod ham. Så er hans fartmål at sige, du flyver nu 20 knop, selvom han holder mutterstille. Han kan nå. Rejsler ved det heller ikke. Ah, han skal. Og nu kæmper de om at komme for. For one mile time, så han det på. Har I ikke bestemt den? For stand nummer 3. Nej, det kan man ikke sige. Det gør vi først på det her tidspunkt. Rest nummer 2 for stand nummer 3. Men her er ikke så meget diskussion. Og så længe ingen af dem giver os gratisbilletter, hvad vi forresten ikke må modtage, men så længe ingen af dem gør det, så fordeler vi sol og vind. Og så har vi Charlie inden for poster. Ja, eller for den sags skyld gå i bidrag til julefrokosten. Et eller andet, ja, eller til vores sportsturnering. Whatever, ja. Men så den godt på et tidspunkt som skævelse. Det var sjovt at se, det er jo vildt konkurrence. Der er 354 hold på. Jeg tror ikke, det var altid, så kommer der også en kæmpe. Frekvens og stille op på OL-frekvens. Vi har vores flyveplads ved Brønderslev. Jeg skulle gå udsigt. Afstanden mellem dem typisk noget, der ligner 1,5 minut eller sådan noget. Hvis derimod du kan starte med anden til højre og anden til venstre, så kan du fyre dem af næsten lige så hurtigt, som du kan få det sagt. Det er bare at skyde dem af. Så nogle gange, der bytter vi selvfølgelig om på det. I forhold til, hvor de skal hen. Ja. Så vores opgave, det er at lave samlet set størst mulig, eller mindst mulig forsinkelse for flest mulige mennesker. Så derfor, selvom det er en lille pispop, der er kommet først ud, så vil vi jo ikke lade ham starte, hvis det vil forhindre de andre i at komme afsted med 200 mand i hver. Så der laver vi så om på det. Og det må vi jo tage nogle hug for en gang med, for der er altid nogen, der føler sig urimeligt fordelt. Og det er det jo også, fordi den der med kun 4 mand ombord per mand, er det
mindst lige så dyrt for ham at holde vind på at komme afsted, som det er for de store. Ikke? Men det er jo en del. Sådan nogle store sager.